I april fik børnehjemmet i Uummannaq et ganske særligt besøg, da fotografen Sascha Khan trådte ind som instruktør og inspirator for en gruppe af hjemmets børn. I løbet af 2 intense uger forvandlede kameraet sig fra et redskab til et vindue mod verden. Sammen med 7 af børnene arbejdede hun med alt fra vinkler og blænde til blikket for det øjeblik, hvor en historie opstår. De lærte ikke blot teknik, men også at se lyset over fjeldet, bevægelsen i hverdagen og de små øjeblikke, der ellers let forsvinder. Uummannaq dannede en levende kulisse. Øen summede af begivenheder, og naturens dramatiske skift mellem lys, hav og fjeld gav børnene et væld af motiver at dykke ned i. Hver dag bød på nye historier og nye måder at fortælle dem på. Hvilket billede synes du selv er det bedste, du har taget? Det der med Hans, det derovre. Skal vi lige gå over og kigge? Workshoppen gik ud på, at de unge sammen med mig, 1 og 1 eller 2 og 2, vi er ude at fotografere. Og noget af det, vi går meget op i, eller workshoppen handler om, det at lære at se. Så vi snakkede rigtig meget om, hvordan man ser ting, som man normalt ikke lægger mærke til. Hvordan man ser billeder i detaljer, eller hvordan man ser noget i et naturlandskab, eller hvordan man kan tage et portræt, der er anderledes fra siden eller tæt på, og hvordan lyset lige falder og sådan noget ting. Så det arbejdede vi en del med. Hvad med det tekniske? Nu har jeg holdt workshop før, tidligere sidste år, og der gennemgik vi nogle af de tekniske ting, og det var i oktober-september, så da jeg så kom tilbage nu her, så var der mange af dem, der godt kunne huske det. Så det tekniske arbejdede vi også med, at du skruer på den her, så betyder det, at du lukker mere lys ind, og hvis du skruer på det her, så lukker det mindre lys ind. Og så det arbejdede vi på også. Men vi går ikke så meget op i det tekniske lige i de her workshops. Der handler det mere om at se og opleve og udtrykke.